Velkommen til P-huset i Borgergade. Her slipper du for alt det klassiske bøvl, når du skal parkere. Når du kører ind, så bliver din nummerplade nemlig scannet. Betalingen, den klarer du bare på din mobil. Det er nemt. Så slipper du for det her. Og så slipper du altså for at rode efter din P-billet. Og så slipper du altså også for det her. Der er et hav af parkeringspladser at vælge imellem. Fordelt på 4 niveauer. Din bil, den bliver overvåget 24/7. Og de grønne lamper gør det nemt at finde en ledig plads. Og altid rent og pænt. Og så ligger hele herligheden midt i København, tæt på alt.